Hej, det er Lone fra Krogkunst. Jeg har lavet den video for Stof og Sy, hvor jeg gerne vil vise, hvordan man i 6D kan lave de smukke stjerner. På denne kjole, der er vist i Farfes blog i marts 2015. Jeg har åbnet mit 6D, står på inde i 6D Embroidery. Så skal jeg vælge fanen Super Design. Og som udgangspunkt, så starter fanen her med dyr. Hvis jeg går herover og vælger, så kan jeg få alle mine super designs vist. Eller jeg kan gå ned og vælge lige præcis den kategori, jeg ønsker, hvis jeg ved, hvor jeg skal finde mit specielle design. Jeg ved, at jeg skal ned under stars, så jeg trykker på stars. Det er nummer 1, eller nummer 2 her, jeg skal bruge. Men jeg vil gerne lige vise jer noget herhenne ved nummer 8 først. Jeg markerer den lige. Og så ændrer jeg min højde fra 40 til 60. Jeg skal bare lige have, så vi har lige lidt, så vi kan se noget. Og så trykker jeg apply. Se, så har jeg en fin stjerne. Så prøver jeg lige at gå herover under stitch type. Under punktummerne herover og fill pattern. Så har jeg simpelthen mulighed for at ændre på det fyldmønster, der er i min stjerne. Jeg kan klikke mig igennem her, hvis jeg ikke lige ved, hvad det er for et mønster, jeg skal bruge, og det kan godt tage lang tid, for der er mange flotte. Jeg kan også gå ind her, og så kan jeg se, kan jeg vælge den kategori, jeg vil ind i. Og jeg ved, at jeg skal ind i Climate. Jeg har bestemt mig for, at jeg gerne vil vælge nogle stjerner til min stjerne. Så jeg klikker på en stjerne. Jeg kunne også have valgt at bare skrive nummeret ind her, hvis jeg ved, hvad nummer jeg skal bruge. Jeg trykker OK. Og Apply. Og kan I se, så har min stjerne fået stjerner på. Ups. Så har min stjerne fået stjerner på. Men det var slet ikke det, jeg ville vise. Så jeg sletter lige de to der, og så går jeg tilbage på nummer 2 derhen og trykker apply. Sådan. Her kan jeg ændre på størrelsen. Op og ned. Der er måske lige lidt lille nok, sådan. Apply, så fik jeg en lille stjerne. Jeg kan også ændre på størrelse og bredde her. Ved at trykke på procenttasterne. Og nu fik jeg en meget bred stjerne. Hvis det her det nu ikke lige er den størrelse, jeg gerne vil have, har jeg forskellige muligheder. Så længe min stjerne har grønne firkanter. Den første mulighed, jeg vil vise, det er at markere stjernen, højreklikke, og så helt heroppe i toppen, der står der Properties. Den vælger jeg, og så kan jeg her gå ind og ændre i størrelsen og i procenterne, og sige OK, så ændrede min størrelse. Jeg kunne også igen, jeg prøver lige her, i stedet for Properties, så kunne jeg trykke Pattern Fill, så ville jeg her kunne gå ind og ændre, hvis jeg ville have ændret på mit fyldmønster. Jeg kan også, så længe jeg har grønne hjørner omkring, trække i hjørnerne. Sådan her. Holder jeg shift-tasten nede, trækker jeg. Det gør jeg ikke på den her. Holder jeg kontrol-tasten nede, trækker jeg proportionalt. Og slipper jeg kontrol-tasten, så kan jeg ændre på størrelsen proportionalt, altså i forholdet mellem højde og bredde. Alt det her kan jeg sidde og lege med lige så tosset jeg vil, så længe mine hjørner er grønne. Med grønne hjørner er det i princippet kun en tegning. Blå og hvide hjørner, eller blå og kar hjørner, så er det blevet til et broderi, og så vil jeg ændre min stingtæthed i det øjeblik, jeg begyndte at trække hjørnerne. Jeg kan sætte lige så mange stjerner ind, jeg vil. Jeg kan finde på at sætte andre stjerner ind, hvis jeg vil have det. Og på den her måde er den her fine kjole, udskæring, halsudskæring blevet lavet, og så er der lige blevet sat en lille smule Swarovski sten på, for at gøre den ekstra flot. Jeg håber, du har fået lyst til at lege med super designs i dit 6D. Rigtig god fornøjelse.